I sidste opgave, der så vi, hvordan man kunne lave, få en sol til at gå ned, og man kunne få nogle dyr med, og når de forsvandt, så forsvandt solen og dyrene så også. Nu vil vi den her opgave prøve at arbejde lidt videre på den her, og når solen så går ned, så vil vi have en måne til at komme frem om natten. Og jeg vil lige vise, hvordan det kommer til at se ud. Jeg klikker på grønt flag, solen går ned, vi skifter scene, og der går en måne op. Lad os prøve at se på, hvordan man kan gøre det. Vi har den her opgave fra sidste dag, hvor at solen går ned, og så forsvinder den. Det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have lavet en ny scene. Og det kan man her i højre side ved at klikke på plusset her. Og så kan vi så se, at der kommer ligesom et nyt felt frem. Igen skal vi ikke bruge katten, så den sletter jeg. Og så skal vi have sat en måne ind i stedet. Den er der. Nu vil jeg så have den natlandskab frem. Så der går jeg ind i min baggrund, og så finder jeg så en øh, måne. Der er en her. Et natlandskab. Men hov, der er der to måner nu. Kan jeg ikke lige få fjernet den ene måne? Det kan man ved at gå ind og redigere baggrunden. Så går jeg tilbage ind i baggrunden her. Vælger baggrunden, og så kan jeg gå op og redigere den heroppe. Her, der kan man så farve den og ændre det. Men jeg vil bare lige slette månen, og det gør jeg med saksen her. Så kan jeg klikke på månen, og så er den væk. Nu kan jeg se, at månen er væk. Og nu skal vi så have programmeret månen til at gå op. Så når der bliver klikket på grønt flag, så skal månen gå opad. Og jeg vælger den her, her og siger, skal vi sige, 4 op. Og, og så kan jeg lige være en startposition. Og det vi så kan se, det er, at når jeg klikker på grøn flag nu, så bevæger moden sig op. Men det der skal ske, det er, at den automatisk skal gå fra den her hen til den her skærm. Og det kan vi gøre ved at gå ind nu og sige på solen her, efter at vi har klikket på grøn flag, og den går ned, så kommer der en lille, hvor den forsvinder. Men så skal den skifte baggrund efter det. Den skal altså skifte til en ny scene. Og det kan jeg ved at gå ind og klikke i den røde så er der en her, hvor at man kan skifte til en ny scene. Det betyder, at nu efter den har gjort alt det her, først klikker på grøn flag, går ned, bliver usynlig, så vil den vise en ny scene. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud engang. Prøv at se, om du også kan finde ud af det. Når du har fundet ud af det, så prøv at se, om du kan lege videre med det her, med når man kan lave flere sider. Kan du så få lavet en lille historie, hvor du kan bygge en hel historie op igennem flere forskellige sider? Rigtig god fornøjelse!